Hej, mit navn det er Thomas, og jeg er skiekspert her ved Ski Outlet. I dag der vil jeg prøve lige at fortælle lidt om, hvad for en type ski du skal vælge, hvis du er til sort. Altså hvis du løber meget på de sorte pister, på de røde pister med høj fart, eller du definerer dig selv som en øvet eller ekspertskiløber. Det der er vigtigt der, det er, at du vælger en ski med trækærren i. Man kan se her det hvide på skien, det er trækærren, eller indikerer der en trækærren i. Derudover så skal der også være et andet produkt i, typisk noget titanium, noget carbon, eller hvad de forskellige producenter bruger for at gøre skien mere stiv. Typisk putter man carbon eller titanium i, både fordi det er et let produkt, men også for at gøre skien mere torsionsstiv. Torsionsstivhed det er den vej her, det vil sige når skien ligger på kant, så bliver den på kant ved høj fart, så falder den ikke ligesom ned og vi mister kantgrebet. Så typisk for en ski til høj fart på de røde pister, til de sorte pister, det er, at I skal vælge en ski med en trækærren i, med titanium, carbon eller et andet produkt, alt efter hvad for en type ski man har. Det gør, at skien den bliver stivere både den her vej, men bestemt også sådan torsionsmæssigt.